Hej, jeg har gjort rent hjemme hos min mor i dag. Hun sidder her. Så jeg har ordnet hendes badeværelse, og jeg har støvsuget, og jeg har vasket gulv, og så videre, og købt ind, og der er I så ikke med. Men er du glad for resultatet? Jeg er meget glad. Ja. Se med her.
Thank you.